2014, med at vi fik en henvendelse fra en gruppe borgere i Agerskov, om at de ønskede at omdanne Møllevangen til et friplejehjem. Det tog vi træffe en politisk beslutning om i Tønder Kommune, blandt andet i forbindelse med budgettet sidste år, at det vil vi gerne bakke op om hele vejen igennem processen. Der har vi haft et godt og vi har haft et konstruktivt samarbejde med hinanden. Der ligger også en opgave i at få samlet de nødvendige midler her i slutningen af processen, for at det kunne blive til en virkelighed. Og der har I mødt stor opbakning i lokalsamfundet. Borgerne i Tønder Kommune, de får simpelthen flere valgmuligheder. Og det var større paletter af valgmuligheder. Og det er det, der har været vigtigt i hele den her proces. Den 27. april, det var en fantastisk dag for os. Agerskov Friplejehjem Møllevangen blev endelig vedtaget i kommunalbestyrelsen. Vores glædesrus, den var enormt stor. Et dag, det er også glædens dag. Og det er også en historisk dag. I Tønder Kommune, der har I været positive lige fra første gang. Vi har rettet henvendelse med ønske om at købe Møllevangen for at omdanne til et friplejehjem. Og det positive og konstruktive samarbejde, det har været kendetegnende for den lange proces fra marts 2014 og indtil i dag. I stedet for at bygge et nyt friplejehjem i Agerskov, så har vi i fællesskab fundet frem til den bedste løsning for alle parter. Og her der tænker jeg ikke mindst på beboere, pårørende og personale her på Møllevangen, som kan forblive i deres trygge rammer.